Kasper Junker, det var første gang i længe, du var på banen. Du kom ind i stedet for Jakob Ankersen. Den her knæskade her, hvordan var det at komme ind og få græs under fødderne igen? Jamen, det var fint. Jeg havde håbet, at jeg kunne være med til at bidrage til 3 point, men det var dejligt at komme ind igen. Kan du ikke lige sætte nogle ord på, hvad det er for en skade, du har døjet med? Jeg har haft en irriteret slimsæk i min højre knæhæs, som har gået og irriteret mig, hvorefter jeg har fået en blokade nu og trukket noget væske ud af knæet, som har hjulpet mig meget. Ja, du har også måttet med lavbud til den her ligalandsholdstur, og jeg vælger at blive her hjemme i AGF. Det forløb, det har været, kan du lige sætte nogle på det? Jo, men det har selvfølgelig været et irriterende forløb. Jeg håbede, at jeg kunne blive hurtigere klar, men det var også nødvendigt at komme helt ovenpå, og det føler jeg egentlig, jeg er nu. Så nu er det bare kampform, der skal på. Hvis vi vender blikket mod kampen i dag, hvad var det så for en kamp at komme ind i? Det var lidt rodet. Ja, det var en slåskamp, og det var bare ind og kæmpe for det, og så holde stand. Jeg havde en chance, jeg godt kunne tænke mig at udnytte lidt bedre, men ellers så var det fint nok med et point. Og vi kommer jo heller ikke helt udenom, at der er konkurrence i det her angreb, og du er med i den konkurrence. Hvad er det, du skal ind og bidrage med, for at det er dig, der får spilletid? Jamen, det er jeg altid gør, når jeg spiller kampe. Hvis jeg gør det, som jeg har gjort de gange, jeg har spillet kampe, så kommer jeg også til at spille, så længere er den egentlig ikke. Så mål i vente i foråret? Forhåbentlig masser.